På Bamsemuseet i Skagen elsker vi jul. Bamserne har pyntet op både ude og inde, der dufter af gran og hjemmebagte småkager, og mange gæster finder i adventstiden vej til museet og caféens hyggelige rammer. Her i Bamsemuseets adventskalender møder vi hver søndag i adventstiden nogle af vores gæster. I dag er det racerkøreren Tom Christensen. Mit forhold til bamser, jamen det er noget, jeg, og det tror jeg, vi alle har, det der med, at det er din bedste ven, det giver tryghed, og et eller andet sted, men så kan du får ikke et svar igen, men du kan sove med bamsen, du kan se fjernsyn med bamsen, du kan blive sur på bamsen, og alligevel giver der den altid noget dejligt feedback. Min datter, Carla, hun havde en bamse på et tidspunkt, der hed Nuser. Jeg kan huske, da vi holdt et års fødselsdag for hende, der ville hun simpelthen have, at vi holdt tale, vi fik mad, vi fik kage, lysene skulle pustes ud osv. Og det gør vi ikke mere, men det var en fantastisk tid, og hvor meget bamser egentlig betyder for os. Og jeg har selv haft en, og den har betydet rigtig meget for mig, den fik jeg også køredragt på et tidspunkt, og derefter er den jo skænket til det dejlige museum, Bamsemuseet hos Jonna. Så den er i Skagen, og der skal den gerne blive til evig tid. Julen er en fantastisk tid. Det er familiens tid. Det er der, hvor at familierne samles og virkelig hygger sig, også i svære tider. Og i denne tid glæder jeg mig til det. Min kone begynder altid at pynte op til jul, allerede i midten af november. Og hun tror både på bamser, og hun tror også på julemanden og nisser. Og alle de ting, det er noget, vi lever efter i vores lille hjem i Hobro. Jeg ønsker mig et par nye løbesko, for ellers så ender jeg, ifølge nogle af mine venners udsagn, også med at blive lidt en bamse. Så derfor glædelig jul til jer alle sammen, og godt nytår. Vi ses på Bamsemuseet.